Jeg er lige ved at spille et Minecraft singleplayer. Jeg har lige været hen og tage nogle ting i kisten. Hov, der er grisene. Dem smadrer jeg lige. Jeg tager lige grisene. Der er en, der er nede og bade. Den smadrer jeg også lige. Ja, så går jeg lige. Der er en stor flok her, der ser også ud til, at der er bygget nogle huse hen til højre. Måske skulle jeg gå ind og tjekke det ud. Måske det er en bondegård, hvor grisene de bor. Skal vi prøve at se den? Så tryk stop og se den. Done og se den. Altså videoen. Der står en gammel mand. Jeg tager lige ham. Kan man ikke tage hans tøj? Hvorfor kan man ikke tage hans tøj, når man kan tage kisten? Hvad smadrer den? Der er også en mand. Nu skal vi prøve at se videoen, eller høre den. Det kan du. Der står 2 mænd. De har grønne øjne. De er glade for grønne øjne her i Minecraft. Og ja, der er bare rigtig mange af de skaldede mænd, der har grønne øjne. Grisene derimod, de har sorte øjne. Det er landsbyboerne. Vi er kommet hen til landsbyen. Vi leder lige efter en ovn. Vi leder efter et specielt hus med en ovn. Og vi skal også til at runde af. Nu kom vi ind i et hus, hvor der var mange bøger inde. Det er næsten værd at læse. Hov, der står også en spændende kasse derinde. Den ser vi ikke. Crafting. Det ser vi ikke lige nærmere på nu. Der var en, der var ved at fodre grisene, så det ud til. Ja. Vi kan jo godt lige se videoen, så du spiller lidt videre. Nu skal vi se videoen. Vi runder af for nu. Jeg er speaker, Iben Solberg, og så har vi spiller, gamer, Silas Solberg. Larsen. Tak. Så tryk done.